Vi har Post Danmark og Post Danmark Rundt. Først og fremmest vil jeg lige forklare markedsbeskrivelser af Post Danmark. Post Danmark AS er en del af Nordpost og er på postmarkedet med kunder helt fra private forbrugere til virksomheder, som sender pakker, breve osv. Post Danmarks største konkurrent er GLS, som er ejet af Britisk Royal Mail. GLS har i alt 500 postbutikker rundt omkring i Danmark, og de har blandt andet samarbejdet med Coop. De er en stor konkurrent for Post Danmark, da de har dag-til-dag pakkelevering, og derfor har en yderst god service. Post Danmark ejer 50% af markedsandelene på postmarkedet, og sidder derudover på 90% af markedet for forsendelser fra private til private. Post Danmark samarbejder i dag blandt andet med Coop Danmark og de samvirkende købmænd på 727 såkaldte postbutikker, mens Post Danmark i dag kun driver 218 posthus selv. På selve postmarkedet har man åbnet 27 nye selvbetjeningssteder, for at kunden har en større tilgængelighed ude for åbningstiderne. Kunden er helt fra private brugere til virksomheder, som sender pakker, breve osv. Post Danmark Rundt. Eventet Post Danmark Rundt er Danmarks største sportsbegivenhed og blev for første gang afviklet i 1985. Dette løb blev kørt i 7 år frem til 1988 og holdt derfra 7 års pause. I 1995 blev eventet genetableret af DCU og Post Danmark, hvilket resulterede i stor publikumssucces. Og frem til 1997 fulgte over 1 million tilskuere med i løbet fra vejkanten. Ruten forløber sig over 7 dage og involverer hele landet. Befolkningen kan følge løbet via medierne, tv, radio, aviser osv. Dette er en international sportsbegivenhed, cyklet af cykelryttere i verdensklasse. Målsætning for kampagnen Post Danmark Rundt. Ikke nok med, at Post Danmark Rundt er et cykelløb for professionelle cykelryttere, så er det også et helt event for tilskuerne også. Ved start og mål er der forskellige aktiviteter for tilskuerne, f.eks. cykelsimulatorer, konkurrencer med præmier og både med franchising. Deres målsætning er at binde familien sammen med aktiviteter for alle aldre, samt skabe en hygge omkring cykelløb, så det bliver til en familietur i stedet for det kun er mændene, som ser det. Post Danmarks målgruppe. Post Danmark opererer både på B2B og B2C-markedet. Det vil sige, at de opererer både til virksomheder og til kunder. Kernemålgruppen for Post Danmark er primært aktive kernefamilier. Målgruppen for sponsor Post Danmark Rundt. Målgruppen er de mennesker, som har en meget aktiv hverdag og går op i deres helbred og sundhed. Målgruppeprofil. Lars Hendriksen er 27 år gammel og arbejder til dagligt som salgschef i Vital Water. Han bor i Virum med sin lille familie, som består af en kæreste og en lille søn på 1 år. Lars kone har egen nystartet virksomhed, hvor hun sælger designertekstiler til den private forbruger. Det betyder, at hun pt. Ikke har særlig stor indkomst. Lars' indkomst er årligt på ca. 300.000 kroner. Lars har altid været særligt interesseret i cykelsport og sport generelt. Da Lars var lille, var det lidt af en fælles interesse for Lars og hans far, da Lars var enebarn. De har altid fulgt med i utallige sportsudsendelser, især til cykelløb. Hans familie har altså altid været meget sportsinteresseret. Som hobby er Lars spinninginstruktør i den nærmeste Fitness World, hvor han har store ambitioner om, at de enkelte tilmeldte på holdet yder alt, hvad de kan. Han instruerer 2 til 3 gange om ugen. Derudover melder Lars sig gerne med til masser af sportsarrangementer, for at ville hjælpe andre med en mere aktiv interesse i sport og sundhed. Lars har også i sin fritid skrevet en bog, hvor han forklarer, hvordan man kan prioritere sund kost og sport, når man har en travl hverdag. Denne bog har altid været ude. Med denne bog har han altså været ude og holde foredrag med, at han godt kan vise andre,
at det er nemt at ændre på sin usunde livsstil. Hvert år har Lars og hans gode ven John lavet en cykelrute til sommerferien, som har en varighed på cirka en uge. Her cykler de gennem de franske bjerge og oplever landet på en helt ny måde med en sportig vinkling. Kampagneforslag. Vores kampagneforslag er, at man bør fremhæve nogle af de aktiviteter, der er ude ved cykelløbet, sådan så man får flere kernefamilier til at være med til det her arrangement.